MF8600-serien blev lanceret i 2008 og indførte forskellige innovative tiltag, herunder første generation af SCR-teknologien. Anden generation af MF8600 så verdens lys i 2011 og førte til endnu flere funktioner. Sortimentet består af 5 modeller fra 270 til 370 hestekræfter. I denne video sætter vi fokus på hovedfunktionerne i MF8600-sortimentet, som for eksempel AGCO Power-motoren med den store kapacitet i kombinationen med anden generations SCR-teknologi, Dyna-VT-transmissionen, der er uden sidestykke, og det rummelige panorama-førerhus. Alle modeller kan prale af at have en AGCO Power Common Rail motor med høj kapacitet og 6 cylindere, og hvor topmodellen i sortimentet, MF8690, kan yde op til 370 hestekræfter ved 2000 omdrejninger per minut. I kombination med anden generations SCR-teknologi lever AGCO Power-motoren ikke blot op til Stage 3B-lovgivningen, men fører også til betydelige besparelser på brændstof og dermed også omkostninger. Alle efterbehandlingskomponenter er indbygget under motorhjelmen eller i det buede udstødningsrør, hvilket giver føreren et bedre udsyn og sikrer nem adgang til de dele, der kræver jævnligt vedligehold. Både påfyldningsstedet for brændstoftanken og AdBlue-tanken kan nås fra jorden, og det er nemt at foretage dagligt vedligehold, som f.eks. rengøring af luftfilter og kølere, kontrol af motorolie eller kølevæskestand. Motorkraften har dog ingen værdi i sig selv, medmindre kraften kan overføres til jorden, hvilket kan lade sig gøre takket være Dyna-VT-transmissionen, som du ikke finder magen til. Med den trinløse transmission kan du frit vælge kørehastighed mellem 0 og 40 km/t, uanset motoromdrejninger. Du kan opnå en tophastighed på 40 km/t med mindre end 1700 omdrejninger per minut, hvilket er med til at spare brændstof, når der ikke er brug for al motorkraften. Du kan vælge at køre enten ved at bruge transmissiongrebet i armlænet, det unikke Power Control håndtag til venstre på ratstammen, eller du kan bruge fodgaspedalen eller gashåndtaget, ligesom det automatiske gear i en personbil. Uanset hvad du beslutter dig for, gør Dynamic Tractor Management det meget nemmere at køre, så motorhastigheden automatisk tilpasses belastningen og reducerer omdrejningerne så meget som muligt for at sænke driftsomkostningerne. Både motor og transmission er en del af chassiskonstruktionen, ligesom de robuste for- og bagaksler, frontlift og trepunktsophæng med høj kapacitet, samt hydraulikken med den høje gennemstrømningshastighed på 175 liter per minut. Bagakslen kan udstyres med dæk på op til 2,15 meter i diameter med henblik på maksimal trækkraft. Traktorer model MF8600 har en lang akselafstand på 3,1 meter for at give maskinen perfekt stabilitet og balance. Frontkonstruktionens buede design giver mulighed for maksimal hjulvinkel, og den indbyggede frontlift forkorter maskinens samlede længde og optimerer således manøvreevnen og reducerer vendediameteren. Der er ikke det redskab MF8600 ikke kan bære, med dens løftekapacitet på 12.000 kg bag og 5.000 kg i front, samt dens 18.000 kg bruttovægt ved 40 km/t.
Model MF8600 giver dig et utroligt komfortabelt arbejdssted med et støjniveau, der er helt nede på 70 decibel. Lige så stille, som hvis du arbejdede på dit kontor. Der er masser af funktioner, der bidrager til at reducere vibrationerne, som f.eks. Quadlink affjedret foraksel, OptiRide Plus førerhusaffjedring og et luftaffjedret sæde. Med aircondition, et opvarmet sæde og ekstra opvarmning af førerhuset kan du komme til at arbejde bekvemt, uanset vejret. Det er nemt at nå og bruge samtlige betjeningsfunktioner i panorama-førerhuset. Og når det drejer sig om at gentage handlinger, kan du med CCD'en optage en forrige-automatik, som derefter kan gentages hver gang du ønsker det, bare ved at trykke på en enkelt knap. Der er også yderligere funktioner til at gøre det endnu mere behageligt at bruge traktoren, som f.eks. det automatiske styresystem AutoGuide og SpeedSteer, som reducerer antallet af omgange rattet skal drejes ved foræren, samt sørger for automatisk at slå firehjulstrækket til og fra med videre. Generelt er MF8600 sortimentet udviklet med henblik på maksimal ydeevne og god komfort, samt omkostninger og tidsbesparelser. Hvis du gerne selv vil se, kan du bede din forhandler om en demonstration, eller komme og se os til shows og Massey Ferguson arrangementer i den nærmeste fremtid.